Velkommen til. Det er endnu en video her på, hvordan man kan lave nogle forbedringer til sit 70'er-hus. Der er jo rigtig mange i Danmark, som ender med at købe nogle ældre huse, og sådan er det jo bare. Men de fleste går jo med drømmer om, hvordan man kan lave nogle forbedringer, og hvordan det her hus her, det kan ende med at blive mega godt. Og derfor har jeg, som jo også har købt et ældre, det er faktisk i midt-60'erne, mit hus er det blevet bygget. Men jeg har så undersøgt og lavet nogle, sådan en kort oversigt over, hvad for nogle forbedringer, der kan betale sig, men også ligesom hvad det er for nogle forbedringer, som måske hæver kvaliteten af ens liv, mens man bor i det hus. Og det har jeg så lavet nogle slide deck på her, og så kan vi lige gå rundt og kigge lidt. Og det vigtigste det er simpelthen, at man finder ud af med sig selv, vil man prioritere værdi, eller vil man prioritere glæde af at bo i sit hus, og sikkerheden i at bo i sit hus. Fordi hvis man prøver at skabe så meget værdi som muligt, så er det jo mest, hvordan får man pengene retur, altså hvad er return on investment på det, man putter i det. Så hvis man laver et køkken til 100.000, så vil man jo gerne se, altså at husets værdi stiger med mindst 100.000, men gerne mere end det. Hvor at hvis man så går efter sikkerheden og glæden, jamen hvad er det så for nogle forbedringer, der kan give noget glæde, eller noget sikkerhed, eller nogle hverdagsforbedringer. Og det skal man så ligesom vurdere med sig selv, hvad der er mest vigtigt. Jeg har i mit hus, der har jeg prioriteret nogle ting, som har været værdiskabende, og så har jeg også lagt vægt på, at der skal også være nogle sådan forbedringer til, altså som gør det mere sikkert at bo her, for eksempel eltavlen, men også glæden i at komme af med den gamle vandbeholder for eksempel. Men hvis vi kigger på, hvad der skaber værdi, så har vi jo også med nogle snakker med banken siger, jamen, hvad kan betale sig? Og sådan nogle ting som energiforbedringer, solceller og sådan nogle ting har typisk en return on investment på omkring 90%. Det kan også være lavere, det kommer an på, hvor gamle de er og hvor meget de producerer. Og det er fordi, når man laver energiforbedringer i form af solceller, så skal man ikke gå efter, at man skal kunne sælge strømmen. Man skal simpelthen gå efter, at man har batteri, og man har lagring og produktion nok til at dække ens eget forbrug i hvert fald minimum dagtimerne, og så også en god del hen på aftenen, så man slet ikke skal bruge noget strøm fra elnettet faktisk. Det er der sådan investment kommer, for i Danmark giver det ikke mening at sælge strøm mere. Det har de ligesom fået ødelagt. Så kommer vi til sådan noget som køkken og bad, og generelt set så køkken og bad, hvis du vælger et sådan forholdsvis gennemsnitligt prismæssigt IKEA-køkken for eksempel, så har man hidtil set en højere return on investment, end at man går ud og får lavet et super custom og moderne dyrt HTH eller andet køkken. Der ser man bare, at folk de vil hellere have et lidt nyere billigt køkken, end de vil have et ældre, meget dyrt køkken. Og der findes flere hjemmesider. Jeg ved, Ollis Ejendom har også lavet en mere gennemgribende sådan video på, hvad for nogle ting har en højere return on investment. Men generelt set, så sådan nogle ting som køkken og bad, de kan godt give en god return on investment. Så er der sådan nogle ting som at fjerne vægge, og det har faktisk hidtil haft rigtig stor return on investment, at man simpelthen laver køkkenalrum, eller hvis man har mange små rum, at man laver det til nogle lidt større rum, for åbnet op, så man ikke har rum, der generelt set er mindre end de her 10 kvadratmeter. Det er sådan lidt grænsen for, hvad man mener er umiddelbart et brugbart rum. Og i huset her, jeg har købt, der er der 8 rum, som er fordelt på 3 stuer og 4 eller 5 værelser. Det må være 5 værelser. Og der har vi så ikke, vi har ikke endnu, jeg har ikke vurderet, hvad for nogle vægge skulle man eventuelt lægge ned for at hæve værdien. Værelserne er forholdsvis store, altså huset her er på 180 kvadratmeter, der går så rigtig meget til gang og sådan noget, men det kan vi tage en anden dag. Men generelt set så sådan noget som at fjerne vægge, lave køkkenalrum, ændre på rummets brug, det kan også godt have en positiv virkning. For eksempel, at man får køkkenet hævet frem. Det rum, jeg sidder i for eksempel nu, det bliver det fremtidige køkken, hvor i gamle dage, du ved i 60'erne, så lagde man jo meget vægt på, at køkkenet det skulle være noget, der lå lidt skjult, og det var gemt. Du ved, det var der, det brugte man ikke så meget, det så man ikke så meget til. Men i dag, der vil man rigtig gerne have, at køkkenet det bliver en større del af det. Så jeg har udsigten her ud over i nogle grønne arealer, og det kunne jeg godt tænke mig at gøre brug af.
Så i stedet for at jeg skal have en spisestue, som man jo teoretisk set ikke bruger så meget i dag, så har jeg mulighed for at få den gode udsigt, mens man står og vasker op. Og det er jo det der med, at huset skal jo virke for en 95-98% af tiden, og ikke de 2% af tiden, hvor man måske har gæster. Og det kan man selvfølgelig afhængig af ens prioriteter ændre på. Men det er i hvert fald nogle af de forbedringer, som skaber værdi. Så er der også en anden type, som er, hvad skaber glæde? Og vi har i det her hus valgt for eksempel at skifte eltavlen, og det var egentlig fordi den gamle var mere eller mindre ulovlig. Men vi oplevede også tit, at de her gamle sikringer her, de sprang hele tiden, fordi der kun var 2 grupper til hele huset på 180 kvadratmeter. Så hvis jeg valgte at støvsuge samtidig med, at jeg prøvede at lave kaffe, så sprang sikringen hele tiden. Så det var mega lækkert. Og det var så en af de ting, som virkelig gav værdi. Det var at få skiftet eltavlen. Og det varierer rigtig meget, hvad sådan en koster, men vi har givet, jeg tror det var 13.000, inklusive moms og opsætning for en eltavle. Jeg synes faktisk, at det har virkelig givet noget værdi, at den ikke springer hele tiden. Huset er blevet delt op på nogle forskellige grupper, så mange værelser har en gruppe for sig selv. Det er måske lidt overkill, men jeg går meget op i, at jeg bruger meget strøm. Jeg har computer, jeg vil gerne kunne tænde for mikroovnen og lave kaffe og støvsuge. Altså hvis ikke jeg kan tænde alt i hele huset på samme tid, så synes jeg ikke, det er opdelt godt nok. Og køkkenet bliver også delt op i nogle flere faser. Jeg synes 2, det er jo minimum. Men jeg vil jo rigtig gerne have, at det kan vi snakke om senere, det er også lige meget. Men den næste opgradering, som jeg mener skaber glæde, som også kan have en lille return on investment, det er at komme af med, hvis man har gamle vandbeholdere, specielt hvis man har gamle elvandbeholdere. Så hvis man ligesom mig havde en gammel vandbeholder, som var meget lille i forhold til huset, der har boet 5 mennesker her på et tidspunkt, og det synes jeg også er vildt, hvordan de har kunnet tage bade, fordi efter 20 minutters badetid spredt over en par mennesker, så var den bare tom, og så tog den 6-8 timer om at blive varm igen. Så det var tit, jeg var nødt til at gå i bad koldt, fordi hvis man havde gået og gjort rent efter en lang dag, og man havde renoveret, så har man brugt det varme vand på at vaske pensler af og sådan noget ting, så er der bare ikke noget varmt vand. Så jeg var nødt til at tage ned og tage bade hos familien nogle gange. Så har vi også valgt at skifte radiatorerne. Og radiatorer giver ikke som sådan return on investment. Det ser pænere ud, ja, men det man egentlig skal se på, det er, hvordan rummet føles. Så jeg har ikke valgt at lave gulvvarme i de rum her. Jeg synes ikke rigtig, det giver den værdi, jeg godt kunne tænke mig, og det koster alligevel en 200-300.000 ekstra, og hvis man skal til at banke alle rummene op, der er kælder herunder for eksempel, og man kan også nogle gange fræse det i og sådan nogle ting. Men jeg synes egentlig ikke, at besværen og priserne for mig giver mening, men det er jo alt efter, hvem man spørger, hvor meget værdi sådan noget giver. Og i sådan overordnede termer, så hvis der er gulvvarme i køkkenet og i bryggers og i badeværelserne, det er en af de sådan vigtigste rum, jeg synes, der skal være gulvvarme i, og det er også det, jeg regner med at komme til at lave her. Men i stuerne og sådan nogle ting, der synes jeg ikke, det giver så meget værdi. I værelserne synes jeg heller ikke, det giver værdi, for jeg synes egentlig primært, når man har et værelse, så vil man jo gerne sove i et rum, der er koldere end det, man måske opholder sig i til dagligt. Så jeg har valgt at bibeholde radiatorerne, men putte nogle nye ind, fordi så kan man tænde op for radiatoren om morgenen, når man står op, og ligesom sige, okay, nu skal jeg sidde herinde, det må gerne være 20-21 grader. Okay, så om aftenen, når jeg skal sove, så kan man skrue lidt ned, åbne for et vindue, og så tager det ikke et døgn eller 3 om at køle ned igen. Så man spilder ikke så meget varme på den måde heller ikke. De er lidt grimme, de gamle. Jeg sidder ved siden af en her, man måske lige kan ane. Men de nymoderne radiatorer har umiddelbart teoretisk set i hvert fald dobbelt så meget output, så mængden af varme, der sådan cirkulerer i rummet, den her gradient fra du kommer ind ad døren og bevæger dig hen imod radiatoren, den er også blevet noget forbedret med de nye radiatorer. Så det er jo en af de sådan opgraderinger, jeg også har valgt at prioritere, det er, at sådan en radiator koster 600-800 kroner, og så kan man få nogen til at sætte dem op få en VVS'er til det. Man må faktisk også godt selv sætte radiator op, som jeg lige forstår lovgivningen i hvert fald. Men det kan godt give noget return on investment også.
men også at man bruger varmen bedre, det ser pænere ud, den spreder sig bedre i rummet og sådan ting, så det synes jeg også, man burde overveje. Men det her det er i hvert fald bare en sådan kort video omkring det her, og hvis der er interesse for sådan noget her, så kan vi jo prøve at dykke lidt længere ned i, hvad jeg selv har valgt at gøre. Tak fordi du så med. Jeg håber, du vil abonnere på kanalen,